Vi skal prøve at se nærmere på en guitarstreng. Og hvordan man kan bruge Buckinghams pi-teorem til at beskrive, hvordan den bevæger sig. Hvis vi lige prøver at tegne den op i første omgang, så kan vi se, at vi har den her streng, der er spændt op mellem to faste holdepunkter. Og det her system kan jeg beskrive ved hjælp af længden af strengen, der kan måles i meter. Vi kan beskrive den ved hjælp af frekvensen, som strengen svinger med. Det er meter i, eller sekunder i minus første. Den bliver beskrevet ved. Så er der massen af strengen, der bliver målt i kilo. Og til sidst så har vi spændingen i strengen. Det er en kraft. Og så er den i basisenheder, så har vi kilo gange meter per sekund i anden. Og for at vise, at det er det her over, der er meter for den her enhed, så skriver jeg lige op på den her måde med firkantede parenteser. Så hvis vi prøver at bruge Buckingham, Buckinghams pi-teorem på det her, så kan vi se, at der er m i fire forskellige enheder, fordi vi tæller 1, 2, 3 og 4. Og vi har n lige med tre forskellige basisenheder i den. Vi har meter, vi har sekunder og vi har kilo. Og det er alle dem, der indgår her i den nederste. Så ud fra de her to ting, så kan vi se, at der må være m minus n lige med en dimensionsløs gruppe. Og hvordan vi så finder den her gruppe, det kan man gøre på lidt forskellig vis. Man kan starte med hele det her sæt, og så tage udgangspunkt i en af dem, og så sige, jamen fint, jeg skal bruge L til at fjerne meter i alle de resterende. Derefter skal jeg bruge F til at fjerne sekunder i de resterende udtryk, så kilo, eller M til at fjerne kilo med i de resterende udtryk, og så må vi se, hvad der står tilbage. Hvis man vælger at gøre det, så finder man, at man har en pi-gruppe, som ser ud på den her måde. Vi har spændingen i strengen, delt med massen, gange med længden, og så har jeg frekvensen i anden. Og det er en mulig af de her dimensionsløse grupper. Man kan også forestille sig, at man havde nogle andre. Et alternativ, det kunne være den her over. Og det kunne for eksempel være den her, hvor man bare havde taget den reciproke værdi af den her over. Altså alt hvad der står for oven, skriver vi nu for neden, og alt hvad der står for neden, skriver vi nu for oven. Hvis den her størrelse er dimensionsløs, så vil den her over også være det. Vi kan lige prøve at tjekke af, om dimensionerne af den her størrelse er, om de går ud med hinanden. Og det kan vi så gøre ved at prøve at sætte dimensionerne fra t ind. Det var kilo gange meter per sekund i anden. M blev målt i kilo. L blev målt i meter. Og F blev målt i sekunder i minus første, men den var taget med i anden. Så i anden. Og så kan vi ellers bare gå i gang og sige, at kilo går ud med kilo. Meter går ud med meter, så har vi 1 over sekunde i anden, delt med sekunder i minus anden, opløftet i anden, eller sekunder i minus første, opløftet i anden. Så vi får 1 over s i anden, delt med 1 over s i anden. De to ting går også ud med hinanden, og så ender vi med at have en fælles enhed på 1. Så den her pi-gruppe er en dimensionsløs gruppe, og vi har alle de her størrelser med. Så langt så godt. Hvad kan vi så bruge den her dimensionsløse gruppe til? Man kan sige, at inden vi havde lavet den her dimensionsanalyse, kunne vi sige, at der måtte være en eller anden sammenhæng mellem massen
af strengen. Frekvensen, den svinger med længden af strengen og spændingen i strengen. Og hvis der er en fysisk sammenhæng mellem dem, kan man skrive den på den her måde. Det vi har lært nu, det er, at samme sammenhæng kan man skrive lidt simplere, nemlig på den her måde, hvor at vi har stor k, altså ny funktion, af pi 1, skal have en værdi på 0. Og pi 1 er så givet ved den her t, delt med en l, f, m. Det er givet ved t delt med m gange l gange f i anden. Og hvad kan vi så bruge det til? Jo, hvis vi kender sammenhængen, mellem de her fire størrelser i en enkelt målopstilling, en opstilling, så kan vi bestemme værdien af den her pi1-gruppe. Kan bestemmes. Og så er ideen, at hvis vi nu begynder at ændre på en af de her ting, f.eks. ændre massen af snoren, eller ændre længden af snoren, men prøver at holde alt det andet fast, så kan vi se, hvordan, eller prøve at holde så meget af det andet fast som muligt, så kan vi se, hvordan for eksempel frekvensen skal afhænge af det. Fordi værdien af pi-gruppen er uændret. Er uændret, når vi ændrer på de forskellige størrelser. Så hvis l fordobles, hvad sker der så med? Med frekvensen. Det kan vi så prøve at se på. Vi tager lige og skriver udtryk for pi-gruppen op her. Så man kan sige, at L, den går i vores første forsøg fra at have værdien L til at få en værdi på 2L. Den bliver altså dobbelt så stor. Og så skal jeg prøve at undersøge, jamen, hvad sker der med F? Med hvilken faktor skal vi gange F for at den her størrelse har den samme værdi? Og det er så den her faktor alfa, jeg har skrevet ind. Så vi kan prøve at beregne pi-gruppen med de første værdier herover. Så det er bare det udtryk, vi havde til at starte med. Og så når vi så når til L, så skriver jeg 2L i stedet for. Og når jeg når til F, så skriver jeg alfa F i stedet for. Og så er det hele det her størrelse, jeg skal have taget i anden. Så langt så godt. Så kan jeg prøve at se, jeg må meget gå ud med hinanden. T står på begge sider. M står også på begge sider. Og så kan vi lige prøve at gange de her ting tilbage ud med hinanden. Så har vi med den her farve. Så har vi 1 delt med L. F i anden herovre. Og det herovre, der har vi så 2 gange L gange alfa i anden, og så har vi F i anden. Sådan der. Så langt så godt. Så kan vi igen prøve at se, jamen, hvor meget går ud med hinanden. Vi har L går ud med L herover. Vi har F i anden går ud med F i anden. Og så er der pludselig ikke særlig meget tilbage. Så har vi 1
skal være lig med 1 over 2 alfa i anden. Og prøver vi at løse den her, så må vi finde, at alfa skal være lig med 1 over kvadratrod 2. Det vil sige, at hvis vi fordobler længden, som vi har gjort heroppe, så må frekvensen så blive ændret til f delt med kvadratrod 2. Altså frekvensen bliver lavere. Det er så noget af det, man kan bruge dimensionsanalyse til at se. Altså få indsigt i fysiske systemer og finde ud af, hvordan de ændrer sig, uden at lave alt for mange forsøg.